Yes, jeg tror simpelthen, at vi optager, men det med mit, hvad nu? Jeg ved ikke, om vi optager, men det med mit Sony her. Jeg har opladt det, og det optager ikke særlig godt, men det er fordi, jeg har et kaos med mit kamera her. Det står også helt mærkeligt. Jeg render over med sådan en stor stativ her. Yes, velkommen. Men der står recording, så jeg tror simpelthen, der er strøm på og SD-kort. Men det er de her to, Sony-kameraer, jeg købte som ekstra cam, 500 stykker. 500-600 kroner, jeg købte det i blå vis, jeg købte sådan to her. Sony CX240i. Det er fordi jeg har kaos med min video nu. Jeg har jo tømt 360 GB fra min ekstern harddisk her. Det startede jeg med cirka 10:30. Så fjernede jeg 370 GB. Det tager så bare nærmest 4 timer. Det er det jeg er ved at kopiere tilbage her. På denne her, som er tom. Og i mellemtiden, så i formiddags, mens de gjorde, så læste jeg det her op her. Det er to videoer. Det er de to videoer her. Altså, de ligger så på det her kamera her, ligger de to videoer. Og så lavede jeg fire videoer med Monko TV Arkiv. Det er det her, jeg er ved at gange med her. Jeg vil lave backup og arkiv. Det hedder Monko TV Arkiv. Jeg har en ekstra en på 5.000 GB her. Nej, så lader jeg en beregning. Hvis jeg laver 17 videoer hver dag, så er det 500 videoer om måned. Og hvis de er 4 GB hver, jamen, så er det jo 2.000 GB. Og det tager altså en time at kopiere 100 uger, så det er 20 timer. 20 timer om måneden, det vil tage, jeg skal bruge 15-20 timer til at kopiere video ud fra den her hver måned. Men det skal jeg altså ikke gøre midt om dagen, når jeg laver video, for så får jeg altså sådan en lang kø her. Jeg kan ikke bare stoppe 5 timer. Hvad nu, den her siger mærkeligt ud. Jeg ved ikke, om vi optager eller ej. Jeg går ud for, at vi optager. Det er bare sådan for sjov, jeg godt vil optage det her. De begge kameraer her, jamen, så har jeg lavet en flyttekassevideo. Det er mit ting med mit ting i flyttekasser. Og så lavede jeg en engelsk vlog video. Og så lavede jeg sådan en Monko TV arkiv mere. Så læste jeg den op her, to videoer, der ligger på den her. Og så lavede jeg en Monko TV arkiv video mere. Så knækkede det hylster knækket her, der ligger her. Det knækkede så lige pludselig. Den her kasse, cover her, knækkede. Så fandt jeg den gamle frem her, og det kan godt sige, den er løs. Det er derfor, jeg købte den ny. Den er jo løs, den her. Så endnu et problem. Så er det Monko TV arkiv. Og så fik jeg et SD-kort fejl, og så lavede jeg endnu en. Det der, så det, nu skal jeg finde ud af, at finde en rækkefølge. Jeg kan jo regne ud, hvor de ligger henne, så skal jeg have komfortkorten ud. Og jeg tror nu, at jeg bruger en stol. Fordi det der står med et tripod, det bliver simpelthen for højt at stille det her. Så man kan stille det her. Yes. Sådan noget lignende der. Yes, det kan du se mig her. Men nu jeg skal forsøge at få rede på alt det kaos. Jeg tror den filmer sådan op. Yes, først skal jeg have SD-kort nu.
og starte med at lade op. Det skal vi altid gøre. Det er det første, vi gør. I med opladeren her. Det der. Og så skal vi simpelthen gøre det systematisk. Så nu lader den her op her. Og så skal vi have SD-kort ud for den her. Der ligger jo 10 videoer på nu. Ja, det er så lige første start her. Og lad os sætte og putte den her til opladning imens. Yes. Så vi kan se, okay, de her de skal uploades i samme rækkefølge her. De to lader jeg formiddags, de skal uploades først. Og så skal de fire uploades. Og den der skal uploades, og to min frokost, og så er der engelsk vlog, og så er der MongoTip, de skal, skal lave mapperne, men de skal ligge i den rækkefølge på en YouTube-kanal, og så skal de her to uploades for den her, men jeg kunne godt lægge, vi kan godt lave mapperne, men de skal huske, når jeg uploader til YouTube, så skal jeg gøre det i den rækkefølge her. MongoTV arkiv, så den der med tripod knækket, der ligger på den her. Så har vi de to sidste videoer, skulle være en defekt, fik et SD-kort efter en 30-40 sekunder, og uploader den alligevel. Denne her, så skal vi også lave videoer til den her. Ej, vi skal lave en sadel, det her, den her kommer til sidst. Det skal vi også op, vi kalder så det også kalder den. Yes. Yes. Chaos. Chaos kø. Med uploads. Af video. Til MongoTV. Yes, det kalder vi bare den her. Chaos kø. Med upload af mange videoer. Af mange videoer. Nej, 15 mange er der. Der er to. Skal vi regne ud, hvor mange der er? Der er to. 4 til 6. 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17. 17. Og det er så 18, vi er oppe på 18, skal vi skrive F20, det bliver så ja, 20 videoer. Yes, det bliver kaoskø med upload af 20 videoer til MongoTV. Det er simpelthen den her. Så er det simpelthen med at gå i gang, vi skal op de to her først. De bulle skal i hvert fald lave mapperne til det her først. Fordi så kan jeg jo sletter jo video på den her. Nok sådan nogle lille, men først skal jeg jo lave, jeg vil lave to mapper til de her. Det så, nu kan jeg ikke få fat på drevet, nu er lige åben her. Ja, det er simpelthen fordi, jeg har fjernet den mappe, jeg har sikkert slettet den. Så må vi gå ind med, der er 934 GB ledet nu. Og så går vi simpelthen ind og laver en, det er også onsdag i dag, vi skal også have af min vægt. Men ved du hvad, nu stopper vi altså lige op, lige får styr på det her. Yes. Vi laver lige mapperne. Vi laver mapperne til de blade her først. Det der. Det er så del 143.
43, det er lidt. Og det er så det blad her, der hedder Big Bull. Big Bull. Det skriver vi ikke med stort, det er Big Bull nummer 1. Lad os lige lukke ned. Hvad hedder det? Hedder en stjerne til Gene Bonnet. Skal vi lige have i titlen. Stjerne til Gene B-U-L-L-I-T. Kopier det her, så en ny map. To. Og det er så 144, skal også nå, og det skal også rette her. Så han lavede en map til det her. Så er nødt til at gøre det sådan helt systematisk, for ellers så, altså, kan jeg jo ikke finde ud af det her. Så han har lavet en map til det her. Den er i orden nu her. De lægger videoen ikke, ligger ikke nede nu her, men lægger lige på plads. Får det væk her. Har vi Gunfighter, har vi noget mere? Lad os lægge det efter det her. Cowboy Texas og Big Bull her. Det var den. Men fordi de ligger 5, så skal vi også nødt til at lave mappe det samme på på den her bajonetserien er der to. Det er to videoer. Vi er også nødt til at lave den mappe. Jeg ved ikke hvad nummer det er. Vi giver bare sådan et tilfældigt nummer den her. Og så retter vi nummer, så vi skal lave to mapper til den her. Nu. Fordi så kan vi få tømt. Så er så det kort tømt der. Det er bajonetsagen. Yes, den der sidste, den anden video, giver bare et tilfældigt nummer, altså et højt nummer, som jeg kan rette. Det er 145. Det er lidt. Bajonet, S-E-R, I-N, serien, bajonetserien nummer 1. Streg 1976. Yes, bajonet. B-A-J-O-N-E-T Bajonet Serien S-E-R-I-E-N Nummer 1 76 del 1. Og så skal vi have titlen Døden Døden aflægger visit. Hvor døden er med sport. Døden aflægger visit. Så skal vi have to mapper med det her. Del 146, del 2. Og det der. Sådan der, så laver vi et simpelthen tilfældigt nummer på sådan sidste video her. Tripod knække til DJI Action videokamera. Laver lige en, jeg ved ikke hvad nummer det er, det finder vi så ud af. Lad os bare lave nummeret 10 nummer højere.
altså 6824, kan jeg bare kalde den. Tripod knækket til DJI. Yes, så har vi de mapper der. Så skal vi så blive tømt video på den her. Så skal vi have... Vi skal have mit keyboard ud. Der er kun én USB af den her. Og så den ene nogle gange, så er der problemer med, den kan ikke læse det altid. Det siger, jeg åbner en stifinder, denne på C. Se, den har ikke læst SD-kortet nu, så tager man den lige ind og ud på gangen her. Så kommer der lyd der, så har han læst det. Så skal vi bladre igennem en masse mapper. Der ligger fire lag nede, der ligger fire niveauer nede, forskellige mapper. Der ligger mega på svandet. Yes, der har vi de fire mapper her. Yes, lad os lige åbne. Yes, det passer nok. Så skal det ned de rigtige mapper der. Det er lidt af to af det der blad der. Big Bull. 1 og 2. Og lige tjek. Det er så den næste, vi tjekker det. Yes, skal lige tjekke, fordi der er så mange. Lad os lige kopiere, så skal jeg sikre på, det, at den rigtige video kommer ned i rigtig map. Ja. Sådan her. Og så del 2. Yes, så den sidste, den der med mit tripod knække her. Jeg vil lige tjekke, om det er den. Det er det. Kopierer vi den ned i den map, jeg lavede her. Med et 10 nummer for højt. Nummeret passer ikke, men mappen er der, og titlen er rigtigt. Yes. Der er så de fem videoer, tager selvfølgelig også langt. Det kan jeg godt tage 20 minutter at kopiere ned. Så kopierer jeg det ned nu her. Kopierer ned i de mapper her. Skal lige vente på det nu, og det kopierer ned på det. Du kan lægge den til side her. Det er sådan en krigshalløj. Så den skal ikke her. Den skal efter min krigsblad, som her. Som der. Og der starter alt det der Kalare og Rollo. Kriminalkommissær McCord, spion, gyser, og så alle western her. Og så krigsbladet her. Nå, jeg har jo lavet sådan en liste over serier, som jeg har læst. Det er de der pocketblade navne på serien, jeg har læst. Og så har jeg simpelthen fundet alle dem. Det er dem, jeg ikke har læst. Neonkid har jeg ikke læst nogen af. Serif-serier var der lige to tilbage, så læser jeg lige. Så er der to spider tilbage. King Kong har jeg ikke læst.
Alle de her har vi ikke læst nogen af dem. Så feltserien har ikke læst nogen af, heller ikke attack-serien og brigadeserien. Kampserien har vi, når noget der er krigsserien, der er ikke sådan en ny kampserie, har vi heller ikke læst nogen af. Dem er der to af, og Big har vi ikke læst nogen af dem. Og heller ikke Sergeant Ironside. Jeg ved godt, mit jeg står lidt skævt med kameraet her. Og lad os slukke her. Så jeg er nødt til at vente, så det er kopieret færdigt. Det er det lige om lidt. Nu til at gøre det helt systematisk. Så vi kan godt starte med at uploade det første, der sker, for de skal jo godt uploade det lidt tidsmæssigt, at de er optaget. Jeg starter med at optage de to her. Start med at optage de to der Big Bull. Og så er der fire af de MongoTV-arkiv, de ligger så på det her. Det er vi ikke gået i gang med nu. Det skal vi til at gøre bagefter. Vi kan starte med at uploade det her. Og så det her og det her. Frokost, engelsk vlog. Og så skal vi tilbage til den der bajonet-serie, skal de to uploades. Og så skal vi tilbage til de der, man skal lave af mapperne. Og det er den her video, vi laver nu, Chaos Køb med upload. Det der. Så men jeg har prøvet det før, nu en af benene er jo lige sunket sammen her, eller røget ud. Lige luk benene sammen her. Så. Og jeg har prøvet det her før, det er ikke første gang, så jeg har prøvet det. Yes, putter microSD-kort ind i den her. Og lige holder den her. Yes, men jeg er ikke noget at lave. Vi kan få en lille pause på 2 minutter. Jeg kan lige lægge mig her. I at hvile min ryg. Så er ved at kopiere helt på den der. Skal vi kopiere færdigt. Nu klokken er 2:30. Og folk de tror, jeg er syg i dag eller sådan noget, fordi der kun kommer 2 videoer. Jeg har kun uploadet 2 videoer i dag. Så. Men altså, så kommer der lige 20 mere. Og det ved de ikke endnu jo. Så det er sådan op sådan tømme, så lige at tømme kortet her. Så og i med min keyboard ud med kortet her, ind med det her. Så oplader nu her. Så er vi færdige med det her. Det skal bare lige lades op her. Det kan tage 6-7 timer, hvis det er helt tomt. Yes, så går det i gang, så kommer der
kommer 7 videoer. De næste par timer, det ved folk ikke endnu. Og så er jeg jo ikke færdig nu. Så det er jo, kommer 30 videoer i dag eller sådan. Det er jo langt, bare 17 videoer om dagen, det er jo 500 om måneden, jo. Yes, lad os finde John Laser. Og det er den der Big Bull. Yes. Jeg skal ikke skrive for meget, fordi der er jo nærmest 20 videoer. 143 god, og det er så onsdag, jeg tror. Ja, onsdag. Yes, jeg kan skrive, at jeg synes, at det her blad er rigtig synes, blad, for det her Western-blad. Det her. Det her Western Pocket blad virker godt. Den. Flere af. Yes. Yes, jeg skriver klokken. 14.30 nu. Og jeg er 20 video. Bagved min op. Så YouTube i dag. Fordi jeg skulle fjerne 360 fra USB. Yes, lad os bare ikke skrive for meget, fordi der er jo 20 andre videoer. Altså det her er optaget klokken 10 i formiddag, så bare lige for, hvis der er nogen der læser, altså det her er jo først uploadet mange timer efter. Det er folk nok lige glade med mig, det plejer at skrive sådan noget. Det er så John Laser. Yes, så skal vi Big Bull. Så ved jeg hvad det er for noget. Så skal jeg lige klikke Mads igennem her. Og hvis der er 20 videoer, så det er jo 20 gange, det er 500 gange, jeg skal klikke. Ja, så det er 143, og så lægger vi 144 på.